I ikke helt sikker på, at der er ikke noget der. Halvdelen af Basse Rap-holdet. Ja. Vi har aldrig noget at komme til vandet på. Godt kæmpet! Skal vi ikke give de to hold en hånd og komme til vandet på? Det bliver ikke det med de hvide skjorter. Jeg må hellere finde mit hold. Præcis. Det er Basse Rap, der kommer på. Kommer først ned mod vandet. Jeg prøver at se. En hård kamp. En Basse Rap er i spidsen. De har presset benhårdt af Max Physio-team, og de har taget ind ad banen. Og nu skal der vendes. Den kommer rundt der. Den er svær. Det er altså åbenbart måske en fordel at få. Ind ad banen. Lad os prøve at se om Physio. Skal vi få Basse Rap-holdet? Kan de komme? Nej, de kommer på den forkerte side. Og nu kommer Physio. Team Physio. Og det er Team Physio med Mark Abelhave som håndoptegn, der kører hjem på førstepladsen. Det er hånd til Mark Abelhave og Team Physio. Ej, Mads, du lovede, du vil slå ham. Sådan der. Noget tyder på, altså, inderbanen, det er altså en foretrukket bane. Altså, en sejr til Team Physio. Det var en anden ham, der spiller. Ja, og næste bag, så er vi ved at være klar. Stangvejl har taget inderbanen, det ved vi nok, hvad det betyder. Hård start! Stangvejl taget! Det er dygtige atleter. Kasper Stangvejl, han har taget. Kan de vende? Lad os prøve at se, om de kan få væk bolden. Just stick your blade in. Just. There we go. Hold it. Dygtig teknik. Lad os prøve at se. Kan de gå indenom? Måske kan de gå indenom. Nej, det kan de ikke. Det er korpset. 6. Men Kasper Steinberg, den 6-dobbelt verdensmester. Hun ringer 1 til 12. Kommer over bolden der. Ganske suveræn vinder. Hold nu op. Stor start, men prøv at se det her. Det er Jens Ringgaard og hans hold. Sådan. Det er flot arbejde. Det er stærkt. Det er arbejde, Jens Ringgaard. Flot videre. tager den store vending. Håber måske på at kunne komme ind op. Lad os prøve at se, hvad der sker med taktikken. Pixies hold vender først. Kirsten Pixies hold. Fodbolddrengene kommer på indersiden. Kan de nå det? Kæmpe
Appetit. Med kikset. Dermed er det altså. Ser det? Godt se, at de kompetitive fodbolddrenge, de den lige vej, men den skal hen til bøjen, og de påsejler bøjen. Torsens op, helt sindssygt det der. Hold da ferie. Er der en dommer til stede? Det må vi se på. Det er Copenhagen Motorsport bryder kanten. Er det første gang, vi skal se ud af banen ind? Der bliver der Torsens op. Der bliver Torsens op. Så fuldstændig ud af det her Copenhagen Motorsport. Sindssyg afvikling. Fantastisk. Lad os prøve at se, er der hold da ferie. Her var der race. What a race! Copenhagen Motorsport, de smiler, men inde bagved er de rasende. Torsten Top, vinder. Yes, oh yeah. Kasper Steinfart og Valhall Express. See the holding. See, that's what you need to do. Ja, det er altså en af de mere sublime vendinger nede ved vejen. Ganske fint lavet. Kasper Steinfart. Yes, så er det her en relativt sikker sejr til Valhall Express. Giver dem en hånd. Yes, lykke med det. Godt. Og her kommer Surfforbundet USA. Og det er kun Andrew. Det normale race, der vandt. Der er last man standing. Resten af holdet er gået i bølgen. Det er stærkt det der. Det er godt show. Skal vi ikke lige komme til vandet? Este viaje es muy a la cara. Now they've got the rhythm. Now they have the rhythm. Katinka Sørensen. Christian Red. Kør på. Det er
Bassaret, der kommer ned og vender først. That's it. You need to get to the boy first. Den må presser. Den bliver tæt presset. Det er... Yeah, but the Sharks haven't realised that all they're doing is pushing 7, the der other vender team på forward. inderbanen. Og derfor kommer de også hurtigst rundt. Og så bliver det umuligt for Bassaret-holdet at komme over stregen. Men... Ja, de er ved at glide lidt ud. Er der en mulighed for at komme back til Bassaret-holdet? De kommer over til Bassaret-holdet. Og de vinder! Og der kommer fra yderbanen. Og jeg ser Katinka nærmest protestere. Jeg er ikke helt sikker på, at der er ikke noget der. Halvdelen af Bassaret-holdet. Ja. Vi har ikke noget at komme til vandet på. He doesn't want to. He's back. Godt kæmpet. Skal vi ikke give de to hold en hånd? Ja. Sådan der. Oh, they've left all the oars. Jonas, han kaster sig bort. Det er længst væk fra Karin og Jens Rindgaards sammensatte til de to hold. He's now working like a rabbit. That's what he needed. That was to do it. Yeah. Over til bøjen og vende. There's a bar underneath here. In the side of the bar. She just walked out. It's here. That's quite cool. But it's coming down. It's cool how it's like. Kom gerne og kig, når du springer på. Og nu altså Denise. Ja, det er reglen er, at man skal uden om målbord. Og nu af. Så skal vi i først. Vi har altså 10 top 10. Tæt på Karin. Det var alle har det videre. De er altså begge kun nu kommet korrekt udenom. Så skal det ned og rundt om bøjen. Så skal de ind i den lille bitte hul. Ja, det er blevet svært. Sådan er det så meget. Og TikTok-team kommer langt ud, og så kommer Team Physio indenom. De overhælder, og Break Director er ude og hjælpe, men det er
Team Physio. Det er en meget lille nåløje, man skal igennem for at komme over målstregen. Men det ligger der, og det er Team Physio. Som vinder. En hård opgørelse. Team TikTok. Jeg tror det. Med den her taktik, jeg tror det. Hvad mindre ham, der hopper. Jo, men de kunne. Sådan galt. Så er det to, der hopper, så tilbage. Sådan galt. Nej, hey. Vi fik altså Team Physio og Mark Hamilton ved overstregen som vinder. TikTok-team. Så er der overstregen, og det er meget lille hul, man skal igennem. Lad os prøve at se om fordele forbundet med inderbanen endnu en gang. Om Pixie kan få holdet kørt hjem til sejr på inderbanen. Nu må vi se, er vi ved at være klar? Vi har godt startet. Krystal Pixie kommer rigtig godt på start. Og for Brasse, Korpse 6. Og Kasper Sandberg hold på yderbanen. Skal vi have en yderbanesejr? Benhårdt ræs. Benhårdt ræs. Kom så! Inderbanen plejer at have fordelen. Det er helt ned til vending. Så skal vi se. Pixie hold. Og de har inderbanen. Det er Krystal Pixie, der har inderbanen. Der er temmelig sammen. Hvad kommer? Korpse 6 mål. Kommer de alligevel på? Det var dagens tætteste afgørelse. Og der har været voteret herinde på kajen hos dommer-trioen, og det viser sig, det er vinderen af det her opgør. Ja, den er god nok Korpse! En Krystal Pixie hold! Gammel på målfoto! Skal vi ikke give Krystal Pixie hold først og fremmest en hånd? Og også en stor hånd til Korpse 6. Og fin afgørelse. Så ser vi, hvordan det går. På Bergenens Park, der kan starte på udbanen. Torsten Top. Torsten Top. Når de er kommet rundt, det gør de. De har en flot fart, men de kommer ind om. Og der kan man nok være, at man allerede der skal have fat i race director. Ja, det er altså et spørgsmål om den der med går. Torsten Top og Bergenens Express. Men i hvert fald første årslejen er de
Torsten Top. Der kommer først. Og så er det Valhall Express. God stemning. Torsten Top vinder de professionelle i mesterfordeling. Racer Racer siger, at I er med af Torsten Top. Ja, så får vi altså en diskvalifikation. Diskvalifikation af Torsten Top, og dermed vinder Valhall Express og Kasper Steinberg. Giv mig en hånd. Spørgsmålet er, der er en lille smule dødvægt på det ene hold. Det her, det er altså hårdt arbejde. Godt kæmpet. Så er der nok nogen, der vil spørge, er der en dommer til stede? Jeg vil sige, det er altså nogle benhårde regler, de kører her i Lucerfrem. Regler, det er ikke noget, vi rigtig bruger åbenbart. De er mega top. Jeg mener, jeg har hørt, at Bachelorette-drengene tænker, at de går i byen senere, men spørger mig, om de overhovedet har kræfter til at komme på dansegulvet senere. Ja, i hvert fald har vi Bachelorette-holdet på vej over stregen. Og Kluderdrengene virker som, de nærmest skal gå og stå nede i svinget. Og det her. Ja. Jo. Jeg gætter på, at der kommer en eller anden form for protest, og det kan vi jo prøve til, at vi kan finde en dommer og høre. I hvert fald Bachelorette-holdet. Kan I ikke give den for en hånd for den meget, meget fine oplevelse? God underholdning, drenge. Det er stærkt. Brederne er væk! Åh, det er en idiot! Brederne er væk! Hauges hold, Mark Emil Hauge og korpset 6, Kasper Langland. Kasper, jeg kan se, at han står hier i hånden. Vi har den på hånden. Det burde nu. Og korpset 6, Kasper Langland. Og det har fordelene ved vendingen. Det er spændende om Team Fischer har noget i armet. Jeg har arbejdet benhårdt med vendingen. Så langt ud. Team Fischer på inderbanen.
så er spørgsmålet, om den der bliver godkendt. Lad os prøve at se, om dommeren har noget at indvende. I hvert fald er det Team Fischer, der kommer over stregen, som vinder. Team Fischer, Mark Abelhage, så skal man bare ned og lave katten, ikke? Ligegyldigt hvor der er åbent motoren. Lave katten, den fungerer. Tænker man jo sikkert, at det her superfinale, og Team Fischer. Nu kommer Valhall Express. Alle de mange år nu, hvor amatørerne fra Team Fischer har sat sig. Mens de professionelle med Valhall Express ser jo nærmest ud som om, at de går som en varm liv i blødt smør. Rundt i bøjen. Men prøver Fischer at komme indenom. Prøver at presse dem ud. Men de kikser og skubber. Det er for rutinerede drenge i Valhall Express. Valhall Express, de professionelle, sætter trods alt amatørerne en lille smule på plads. En stor hånd til Valhall Express. Men også en kæmpe hånd til Team Fischer. Mark Abelhage, drenge. Stop kæmpe, drenge. Fantastisk imponerende. Vi kan ikke give hele arrangementet, bare lige en hånd. Tak fordi I kom. Vi prøver os frem, og det her det er mere seriøst end noget af det, vi ser. Nu hører Mark Abelhage sådan. Er der nogen igen, som måske skal give 4 år, så komme tilbage til næste video? Så det er jo fedt, at det er jo nemmere at hele showet. Så jeg håber, at de kommer frem og det Fantastisk. Skal vi give Team Valhall Express en stor hånd? Så er der også en meget godt pokalen på, og de andre hånder mig. Lykke med det. Og når klokken bliver 20, det her var umiddelbart det sidste, men når klokken bliver 20, så er der altså fest i gaden på Diamanten. Lige herovre med Quadrillas. Hey! Okay, guys, look at me. One more. Alle sammen vinder. Spædepixie. 1, 2, 3. Yes!